Han skal komme til at lide det, jeg lider. Kom til at angre dette bryllup. Angre dette nye slægtskab. Angre min forvisning. Spar nu ikke på det ondes kunst, Medea. Brug din hjerne. Læg en snedig plan. Skrid så til handling. Vis, du er modig. Husk, hvad du har lidt.